vilde unge og uopdragne børn. Nu skal vi en tur på politistationen, hvor de unge jo også en gang imellem minder. Politistationen på TV3 Plus handler om politibetjente og deres arbejde blandt os almindelige borgere. Denne sæson er vi med på arbejde hos Københavns Politi, mens vi tidligere har været både i Roskilde og Nordjylland. Det er jo ikke just noget nyt at følge efter politifolk på arbejde. Men faktisk så virker serien her langt mere spændende og banebrydende, end hvad de andre kan diske op med. Vi sætter kursen 35 skift. Politistationen er for det første sindssygt flot lavet. Både lyd, grafik, klipning og fotografering er helt i top. Det er det rene CSI Copenhagen. Derudover har tilrettelæggerne været med overalt. Hvis betjentene sætter efter en forbryder til fods, så løber kameramanden med. Derinde! De løber dernede! Hvad laver I? Vi følger de samme betjente gennem hele serien. Og hvis jeg nu ikke i forvejen var glad for mænd i uniform, så bliver jeg det da virkelig her. Jeg er faktisk rigtig glad for ham her, Thomas, som lidt ligner en ung Tom Cruise. Ham kunne de godt bruge i Hollywood. Og HSS, det er Wittenberggade ude på 13, Charles 19 skift. Jeg bliver helt tryg ved tanken om, at sådan nogle mennesker kører rundt og passer på mig til daglig. Vi ser både den macho side af betjentene. Det er godt. Prøv at se, jeg gør ingenting. Så er der håndjern på dig. Gør noget. Det er det bedste. Nej, gør noget. Hold kæft. Grunden til, at vi vælger at give ham håndjern på, det er, fordi han begynder at blive mere og mere aggressiv. Vi har et rimelig godt tag på ham, men altså ikke er bedre, end hvis han lige pludselig spontant flipper ud, at han kan rive sig løs. Og så har vi jo balladen, og så skal vi til at fange ham igen. Men vi ser faktisk også den menneskelige side. Som her, hvor de er blevet nødt til at anholde en hjemløs mand, som bor i sin bil. Nej, vi tager det hele med.